at det var dukkespillerne, som skulle gå. Sæt et eller andet der, og så stå med deres dukker, spille et eller andet, så en gang imellem. Lige sætte en ekstra på, eller lige tage en af, sådan at det her, det var sådan en del af soundtracken, som ligesom kørte til den visuelle gennem det. Du måske hører, der er sådan en kæmpe rumklang endnu. Det er fordi, at den her mikrofon, den er inde og optage det lyd, der kommer her. Sådan at man igen får den her fabrikshal-agtige feeling. Lyd til Beatrice skal heller ikke nå sådan et buffet på 80.000 mennesker. Det må faktisk meget gerne være en team, og derfor ikke super højt. Så derfor er det sådan et virksomhed med forskellige sådan dynamiske anslagsgiver. Og der er det, at den her wire har en anden profil, som man godt kan.